Hvilke forsikringer bør man tegne? Nogle ansvarsforsikringer er lovpligtige. Det er ansvarsforsikringer, der skal tegnes, hvor der efter lovgivning er objektivt ansvar. Det gælder ejere af knallert, bil eller motorcykel, men også hestehunde og droneejere. Udover de områder, hvor det er lovpligtigt at tegne en ansvarsforsikring, er der mulighed for frivilligt at tegne ansvarsforsikringer. Det er for eksempel den vigtige privatansvarsforsikring, der dækker det erstatningsansvar, en privatperson kan idømmes for en skadegørende handling. En ulykkesforsikring tegnes for, at forsikringstageren kan få en forsikringsydelse, hvis han kommer ud for en ulykke. Det er særligt vigtigt, hvis der ikke er en skadevolder. Forsikringsydelsen udløses af et varigt men. Ofte dækker forsikringen også udgifter til behandling, for eksempel hos fysioterapeut og kiropraktor, hvis det skønnes at kunne begrænse ulykkens følger. De fleste forsikringer er meget gode at tegne, nogle er lovpligtige, men man skal altid huske, det er ens eget ansvar, hvis man ikke tegner forsikringerne og ender med gæld på mange millioner.